Hej alle sammen, og velkommen til min Let's Play Minecraft. Og vi kører simpelthen hardcore, og det er første gang, at jeg nogensinde optager spil og lægger det ud, så I må bære over med mig, hvis det bliver for kedeligt, eller hvis jeg snakker for lidt, fordi de bedste streamers, de er eddermame gode til at snakke. Og det siger noget fedt hele tiden. De har også en god stemme. Det synes jeg ikke rigtigt, jeg har. Men vi prøver YouTube Hardcore, dansk, og i Seed, så siger vi dansk. Det er dejligt. Selvfølgelig med Generate Structures Bonus Chest Off. Experiments. Jeg vil gerne have Minecart Improvements on Redstone. Nej, Military. Nej. Done. Hvis I kender til Experiments, det er større features, som man kan slå til og fra Minecart. Minecart kommer til at køre utrolig hurtigt, og jeg synes altid Minecart det har været for langsomt. Togvogne, især når der har været heste, speedposes og lightweight. Andet ord jeg ikke ved. Game Boost, ikke? Dansk, det er dejligt. Lad os bare prøve at vinde i det. Vores nye verden bliver lavet, venner. Smid gerne i kommentaren, hvad I synes, og hold op, det gik hurtigt. Nu er vi i gang. Ja. Det er jo så også ikke lige det biome, jeg håbede på, at jeg vil lande i. Målet for den her serie, det er faktisk at få bygget nogle bygninger, få opgraderet ens gear, hygge sig lidt, overleve. Jeg har spillet Minecraft en del gange, og jeg kender også til de fleste ting, man kan. Men jeg har aldrig været den bedste bygger, eller den bedste til redstones, eller ved lige præcis, hvordan man laver den bedste farm, eller kæmpe mod Ender Dragon. Så det her bliver stadigvæk på et niveau, hvor jeg som tænker, det kan jeg godt gøre bedre. Og ved du hvad? Det er helt okay. Og fedt for dem, som er rigtig på. Det er ikke lige mig. Og det jeg egentlig gerne vil, der er Pellegarden derovre. Det jeg kører lige nu, det er at jeg prøver at få samlet nogle forskellige træ rundt omkring. Shit, der er lagt ned til stenen. Nå. Altid crafting table. Og bum. Og som altid en pickaxe. Det er her, hvor magien for alvor starter. Og det er lidt mørkt her. Det overlever vi nok. Jeg ved ikke lige, hvor meget sten jeg kunne tænke mig. Fint at have en ovn, så jeg tager bare lidt ekstra her. Og det her, det bliver simpelthen Minecraft Let's Play. Clean cuts, hvor vi får det hele med. Jeg begynder ikke at cutte en masse i det, fordi de gode streamers, tænker jeg, de skipper det her væk. Og hvor man så siger, jubi, nu har jeg mine 22 sten, og det er så dem, jeg skal lave om til de forskellige redskaber. Men mine editing skills er ikke så gode. Heller ikke min crafting skills åbenbart, så det bliver stille og roligt på den front.
Og hvis I ser andre Minecraft-YouTubers, jeg kan godt lide at se Waddles Let's Play, men han gør en ting, som jeg ikke kan lide. Det er cow crushers, når han laver cow farms, hvor køerne så dør, fordi at de er simpelthen for lidt plads, altså hvor de faktisk, ja, dør, fordi jeg tror det er 22 køer på en plads, og så er det, når der kommer nye, jamen så er Minecraft designet til, så er der sgu en, der skal aflade livet. Men jeg kan godt lide dyrevelfærd, så det her, det bliver også med lidt dyrevelfærd. Jeg kommer stadigvæk til at have nogle farm, men jeg prøver at give dem plads nok. Shit, jeg kan godt mærke, at jeg ikke er vant til at tale så meget. Men skriv gerne, hvad I synes om videoen. Hvad skal der gøres bedre? Hvad skal der være mere af? Hvad skal der være mindre af? Fordi det er egentlig bare tænkt af dansk. Jeg synes ikke rigtigt, der er noget... Jo, der er lidt, men der er ikke så meget dansk Minecraft, og det synes jeg er synd. Så lige nu prøver jeg bare at få forskellige seeds. Eller saplings, som det hedder, med træ, men det er måske godt nok en dårlig måde, jeg har gjort det på. Det var eddermame lang tid, før jeg kom her til toppen. Det er det, man lige kigge som og så planlægge. Men vi ser, om vi nok skal overleve. Jeg tror snart, det er ved at blive nat. Og det er godt nok kedeligt for videoen, hvis vi skal bruge hele natten under jorden. Men det kan godt være, at vi kommer til det. Eller op i træerne. Sådan. Nu er bladene ved at slippe træet. Så kan jeg begynde at få nogle saplings. Jeg skal også huske, at det er hardcore, så man kan hurtigt komme til at miste rigtig meget liv og HP. Og der er ild. Der er ild. Del med da. Det kan godt være til min fordel, fordi det betyder, at der måske kommer så mange monster. Jeg har bare godt nok lyst til at hoppe ned, men jeg ved også godt, at det var ikke meningen. Jungle Saplings 1. Og Saplings 4. Skeleton der. Skal jeg ikke løbe for meget? Er det ikke noget med, man kan lave stew ud af dem her, der healer rimelig godt? 3 svampe. Sådan. Nu skal jeg ikke for langt væk fra det her. Så jeg kan få mine saplings. Min yndlingsblok, det er nok sådan noget som kedeligt som The OG almindelig oak. Og der blev lige skudt. Og det gør ondt. Og det kan jeg ikke lide. Jeg kan godt se, at solen den er ved at gå ned. Så lad os håbe, at jeg kan få noget svamp. Sagt på den rigtige måde. Det kan også være, at jeg bare skal ud og løbe. Og ikke tænke så meget på, at jeg får alle trætyperne med. Det kunne fandme være rart at få. Jeg kan godt høre, at der er nogen, der er efter mig her. Jeg tror bare, det gælder om for mig at få. Så vi husker så healer det rimelig godt. Og man får spanden med, eller bøtten med, det er da meget rart. Det er så lidt træls, at det ikke er stackable, men
Vi prøver at overleve. Vi skal have dig med. Så der er jo selvfølgelig en lille chance for, at vi kan finde nogle får. Der er birketræ. Og der er blade. Jeg synes faktisk, de er gode i starten. Det ser ikke godt ud, det her. Jeg synes, bladene er gode i starten som brænde til ovn, som fuel. Jeg tror altså, det breder sig, det ødelægger hele skoven. Så jeg tror bare, jeg skal væk. Delfiner, grineren. Og junglen er den vej. Jeg ved ikke lige, hvad jeg vil. Jeg tror, jo, efter får, det var dejligt. Vi delfin boost. Ja, det er godt, hvad jeg skal væk fra det her. Det er jo lidt træt af, hvis hele skoven brænder ned. Det kan jeg godt mærke. Jeg kan sgu ikke redde det. Fuck det. Det sagde jeg ikke. Screw it. Puha it. Er det lige så hurtigt, som at gøre det med hænderne? Nej, det er lidt hurtigere. Det er også grød. De vokser rimelig hurtigt, så der kan man også få rigtig mange af. Men det kunne være rart at finde nogle får. Der er i hvert fald en papegøje, der sagde halløj. Der er langt ned. En pandabær. Det var da ret heldigt, jeg fandt sådan en. Jeg kan ikke rigtig bruge den. Det var rigtig godt lavet. Sådan. Det var også lige på tiden. Bed. Så dejligt. Okay, så langt så godt. Nu er næste mål at finde et sted, jeg gerne vil bo. Men jeg samler lige lidt op. Og så skal der bygges hus. Og lad os lige se her, hvordan vi kan gøre det. Hvorfor er det? Ja, nevermind. Jeg kunne godt tænke mig nogle saplings også. De forskellige træer, så har jeg noget godt fra start med allerede bygge. Ja, min yndlingstræ er nok den gode gamle klassisk oak wood. Og så er det nok birch, og så dark oak. Mit mindst favorittræ, det vil jeg egentlig ikke. Måske det jungle, fordi det er så neutral og intetsigende. Jeg tror generelt folks mindst yndlingstræ, det er acacia. Den der meget orange på savannen, men jeg kan egentlig godt lide det. Det var fedt, hvis du kunne komme med et trætype, der var mere gul i det. Findes det i virkeligheden? I don't know. Så jeg vil prøve lidt det hele. Bygge, explore, få nogle dyr. Redstone. Nej, det passer simpelthen ikke, at der også er brand herovre. Men hvordan forhindrer vi det? Er det bare at tage? Luk ned for lidt af lavet. Det er meget hissigt det her. Hold op.
med at brænde hele verden, mand. Det her, det føles ligesom... Det er lidt... Mission Impossible, synes jeg. Jeg ved heller ikke helt, hvordan jeg undgår spredning bedst muligt. I hvert fald ikke ved at hoppe ind i det der. Et ur. Smite. Det gider jeg ikke. Free the items. Og escape. Så hugger jeg noget træ herover, kommer der ikke saplings ned. Hvor fuglen var det, jeg gjorde det? Det var her. En bird saplings, hold op. Det var på en gang. På et afsnit. Jeg er faktisk lige styr på tiden. Men for lige mindet, man skal bruge 4 af dem her, og det er sådan det, der er lidt bag. 2 birch. Kan vi ikke samle skov? Jo, det kan godt. 2. Ej, det er 2, det er okay. Men jeg skal bruge 4. Hvad for en kan jeg nemmest tage? Den her, tror jeg. Ja. Når det bliver nat igen, så slutter jeg videoen. Det bliver en lidt lang video, den her. Jeg håber, jeg kan køre en video per dag. Det tænker jeg er en god længde. Det her bliver lige lidt længere, men en Minecraft-dag er det... Jeg kan ikke huske, hvor lang tid det er. Der er pandaen igen. Den er sød. Den er blød. Det var fint, hvis jeg kom hen i et sted, hvor jeg er ikke bange for, at det hele det brænder ned. Så når vi har en del træ, så kan vi også lave noget kul og bruge det her som brændstof. Det er en god idé. Så har vi allerede en stack af det. Stack af dime. Vi skal... Det behøver vi heller ikke. 3. Jeg kan godt lige have en mere. Og det er det her, der forhindrer noget af det, det popper ud. Det her kan i hvert fald godt have noget at sige. At det ikke despawner, når bladene hænger sammen med et stykke træ. Så despawner de ikke, men jeg kan ikke huske, om det er... Hvor langt væk de skal være fra hinanden. Nu tror jeg simpelthen, at det er redskoven. I hvert fald for det er det sted. Nu vil jeg ind i Palegarden. Var det det, der var? Var det her, hvor jeg så det? Vi prøver at gå tilbage til skoven med ild i. Og kyllinger. Kølle. Jeg synes, det så som om der var et pale, eller hvad det hedder. Jeg kan også godt tænke mig at finde det nye... Okay. Det er vigtigt. Så vi kan lave bøger. Men det kan jeg godt vente med. Ej, det ser ikke godt ud. Smider med træskoven. Men det skal I huske, I skal ikke smide med ting i naturen derhjemme. Så kommer vi efter jer alle sammen. Skal jeg ikke bruge det? Godt på jer selv. Men pas på naturen også. Det er billige fis.
Men altså, dyrelivet, det er da fint. Der har jeg både set en panda, og jeg ved ikke hvad. Vi har spist svampe og hoppet på lava. Prøvet at redde lidt skov. Så der er sket meget. Ja. Jeg synes, jeg så det der Pale Garden biome. Så det kunne jeg godt tænke mig at få. Og så skal jeg finde et sted at bygge mit hus. Jeg tænker, at det kunne være fedt at så prøve at bo tæt på snelandskab eller is. Også fordi, at det er... det er ikke ved at være jul, men det er ved at være tæt på IS, der er Pale Garden. Så det kan være, at jeg lige skal have min crafting table med. Smider dig ud. Og laver en økse mere. Og så skal vi have sådan, vi kan spise. Mountain stew. Forhåbentlig skal vi ikke sove om natten, fordi så kommer den der creek efter en. Den er uhyggelig, den er jeg ræd for. Se, det er allerede blevet meget mere gråt nu. Det er fedt nok lavet. Jeg kan vide, hvordan det her vil se ud i et snelandskab. Om det bare bliver 1 med 1, eller hvad det gør. Nå, jamen jeg håber, at I har nyt pilotafsnittet. Jeg tænker, at vi stopper her for i dag, og jeg håber, at jeg synes, det har været fint nok at se. Jeg har i hvert fald hygget mig med det at prøve det her stream noget, og ja, det er dansk. Det er dejligt, så vi stopper her lige om lidt. Jeg skal bare lige have stoppet videorecording efter sidste blok. Så tak for kigget. Jeg håber, I har nydt det, og så ses vi senere. Adios. Ha' det godt. Hej.